I det første hold, jeg tager imod som rektor. Så hvis I er nervøse, så kan jeg fortælle jer, at det er jeg også. Tillykke med den nye stilling, chefen. 11 måneders intens undervisning. Sådan, godt skudt. Derefter 11 måneders praktik. Velkommen til kontoret. Var det lidt højt? Altså, har du et problem med noget? Slap af. Selvfølgelig nogle gange, jeg har styr på, hvad jeg laver, så andre gange ikke. Du ved, hvad du laver, bare roligt. Nico! Er du helt væk? Stop af! Han har kniv! Der er en betjent, der har afgivet skud mod en borger. Og det er en af dine elever. Og Sebastian, han var sådan en god dreng. Vi er enige om, at vi ikke går ud og siger, at det var en studerende, der skød, ikke? Og jeg er i fængsel. Det kan jeg ikke sige, men... Du så, han havde en kniv. Jeg så kun, han havde en kniv, da du visiterede. Ja, han angreb os sgu med kniven, mand. Er du sikker? Det er min lillebror. Du er 14 år. Bare fordi du ikke har nogen venner, og du var en fucking taber, så behøver jeg vel ikke også at være det, vel? Jeg tror oprigtigt på, at vi kan gøre det her land til et bedre sted at bo, hvis vi gør vores arbejde ordentligt. Havde vi ikke aftalt, at vi skulle fortælle hinanden, hvis vi mødte nogen? Jeg har træffet et fucking menneske. Sagde du så kniven? Har vi sagt det samme? Jeg ved ikke, om jeg kan stole på ham. Er der noget, der tyder på, at Josef begik skydetekniske fejl? Jeg kan ikke udtale mig om sagen for hende. Jeg er som en god fyr, så vis. Men du går ikke i skole længere nu. Hele vores arbejde handler om, hvorvidt vi kan stole på hinanden. Har vi hinandens ryg? Tag den lavere, mand! Det er ikke det politi, jeg tror på.